Og vi ser noget til ugens ord med Victor Fogh, og vi glæder os rigtig meget til det her ord her. Vi stiller over til Victor. Victor, vi leger nu. Er jeg på nu? Dagens ord. Traktor. Ja, yeah. Det var ugens ord med Victor Fogh. Jeg ved ikke rigtigt, der skete godt, han savlede lidt. Nej, men hallo, bortset fra de tekniske fejl, vi havde under showet, som sådan fyldt halvdelen af det, så håber vi, det var sjovt at kigge med. Og vi håber, at I vil kigge med igen om 14 dage kl. 20, hvor det måske går lidt bedre. Vi ses på næste mandag. Åh, Victor, hvad fanden?